Jeg hedder Frikke Frederik. Jeg bor på en tørresnor. Og en paraply, så når det regner, så får jeg ikke noget på mig. Nu skal jeg ned til bageren. Hej bager. Hej. Hvordan går det? Det går godt. Jeg kunne godt tænke mig noget brød. Jamen, det kan du godt få. Ja, tusind tak. Så skal jeg hjem. Vær så god. Tak, tusind tak. Hvordan går det? Men så faldt de i snak. Hej bager. Hej. Og så gik lille Frikke Frederik hjem for at spise sit brød. Jeg skal hoppe op på den tørsnor. Læg mig i seng og spise noget brød.